Jamen, det vil da betyde rigtig meget. Jeg tror, jeg vil lyve, hvis ikke jeg sagde, at det er en enorm stor motivation. Så jeg nyder at være her og giver alt, hvad jeg har i mig. Og så er det jo op til Lars i sidste ende at tage beslutning om, hvad der skal ske. Men det er klart, at det er en spændende mulighed, helt klart. Og jeg føler selvfølgelig med, at jeg har noget at tilbyde der og komme med.